dine hænder. Din krop kan jeg ikke se i sin helhed, kun mærke en solid varme fra den. Dine hænder ser jeg først en dag, vi spiser sammen. De er almindelige at se på, selvom jeg ved, de føles fulde af ild, når de timevis har rørt min krop, strøget mig over tindingen, gled gennem mit hår, fået min mave til at sidre på et punkt lige over bjerget med vibrerende hår. Bevæget sig langsomt ned langs ryggraden, trukket en snor med lyde som blomster ud af min mund, lyde som ekkoer i mine ører. Hvad hører du?